أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وذلك بالتعلم، ما هو بالقراءة أنك تقرأ على نفسك، لا، تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. فالمتدينون كثيرون، ولكن اللي يتمسكون بالدين الصحيح قليل، انتبهوا لهذا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Hver gang vi nærmer os et valg, så er der rigtig mange brødre og søstre, der spørger det her spørgsmål: er det tilladt for mig at stemme eller ej? Den her mas'ala, at stemme eller ej, det er en mas'ala af nazila. Nazila betyder noget, der er kommet, eller noget, der er faldet ned. Det vil sige, at det er en mas'ala, der er kommet for nyligt. Det har ikke fandtes før i tiden. Derfor har vores ulama og lærte forskellige holdninger til det her. Nogle siger, at det er tilladt, hvis der er fordel. Andre siger, at det er slet ikke tilladt, fordi de her lande, de dømmer i forhold til deres egen lovgivning og ikke Allahs subhanahu wa ta'alas lovgivning. Derfor er det vigtigt for os at ikke begynde at lave fatawa og ikke begynde at uddrage konklusioner fra vores selv, men det er vigtigt at se, hvad vores ulama og hvad sharia mener omkring det her emne. I bund og grund, så ved jeg, at de fleste har viden omkring det her, uden tvivl, at lovgivningen den tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala. Der er ingen, der har ret til at lovgive udover vores skaber, Allah subhanahu wa ta'ala, og der er rigtig mange beviser omkring det, at lovgivningen tilhører kun Allah jalla jalaluh. Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt i Al-Quran al-Karim, in al-hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iyah. Hukm og lovgivning tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala, og han har beordret os, at vi må ikke tilbede andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Så i den her aya er det meget klart og tydeligt bevist, at lovgivning den tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala. Og ligeledes Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt i Al-Quran al-Karim, man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Dem som ikke dømmer i forhold til det som Allah subhanahu wa ta'ala han har nedsendt, de er vantro. Og han siger, man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Dem som ikke dømmer i forhold til det som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt, de er dem som gør uret. Og han har sagt, man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Dem som ikke dømmer i forhold til det som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt, de er syndige. Og rigtig mange ayat, der tyder på det, og er bevis på, at lovgivning og hukm, det tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala alene. Og det her, det er asl, det er oprigt i hukm i den her sag. Så spørgsmålet er, må jeg stemme eller ej? At deltage i at stemme i et land som vores land, hvor vi bor i, det er baseret på en fiqh-mæssig princip, som hedder al-masalih wal-mafasid, fordel og ulemper. Så derfor, så den her fatwa, den kan være forskellig fra sted til sted, fra tid til tid, som en af de her fatwa, der er udstedt fra Majma' al-Fiqh al-Islami i deres 19. forsamling, der blev overholdt i Rabita al-Islamis hovedkvarter i Makkah al-Mukarrama i november 2007. Der har de fastlagt, at den her mas'ala, den er baseret på masalih wal-mafasid og fordele og ulemper. Hvor de også har fastlået, at det er tilladt for en muslim at deltage i stemme og deltage i hele systemet,
Hvis der er fordel, hvis der er maslaha rajiha, hvis man er næsten sikker på, at det vil gavne, og der vil være fordel for en at deltage i det. For eksempel, man kan arbejde på de sager og de mærkesager, som rammer muslimerne, eller rammer dem, som er tilkommer til det her land, eller rammer dem, som er minoriteten i det her land, og samarbejde med dem, som man kan, man godt kan samarbejde med. Og den her samarbejde, den vil bringe nogle fordele for muslimerne i det her land, eller det vil stoppe nogle ulemper for dem. Det er netop derfor, de skriver, at de her masail, hukmen for det, det ændrer sig fra tid til tid, sted til sted og situation til situation. Så derfor kan man ikke komme med en konkret fatwa, at man skal eller man ikke skal stemme. Det kommer an på selve situationen, og det kommer an på, om det vil gavne, eller der er fordel i det. Hvis der er fordel i det, og det vil gavne, så er der uden tvivl, så må man gerne stemme. Men hvis det ikke vil gavne, så skal man holde sig fra at stemme. Og nogle gange vil maslaha al-shar'iyya, det vil være der, hvor man kan formindske al-shar, det dårlige og ondskab. Og nogle gange vil det være i maslaha, hvor man vil få nogle fordel ved at stemme på den her person. Om det er muslim, eller det er ikke muslim. Hvis det er sådan, at man kan formindske noget ondskab, eller man kan få noget gavn, så er der ikke noget galt i, at man stemmer i den her tilstand. Men den her mas'ala, det er mas'ala ijtihadiyya, som er baseret på en qa'ida al-masalih wal-mafasid, så derfor er det vigtigt, at man lader den være til al-ilm og al-ulama, og de lærte, og man lader det være til dem, de folk, der ved omkring politik, der kan fortælle os, at der er fordel ved at stemme, eller der ikke er fordel ved at stemme, eller hvor der er fordel, og hvem vi kan stemme på. Og med det her vil jeg også sige, at den her fatwa, den er på Rabita Alim al-Islamis hjemmeside, og hvem som helst ønsker at fordybe sig i den her fatwa, kan godt gå i deres hjemmeside, og se på den. Men det vil jeg også sige, at ved at stemme eller ikke stemme, der er mange, der siger, at hvis du stemmer, så går du ind for den her system. Men jeg vil sige, at det er ikke nødvendigvis, at man er tilfreds med det, eller man går ind for systemet, men man gør det for at opnå en fordel for muslimerne. Ikke for, at man kan lide systemet, eller man vil systemet, men det er for at opnå en større fordel ved at stemme. Selvfølgelig, hvis der er nogen, der går ind i det her for at anerkende systemet og at være tilfreds med det, så er vedkommende på en stor fare. Men hvis man ved, hvad systemet går ud på, og man går ind for at opnå nogle fordele eller afværge nogle ulemper, så er det ikke noget galt i det her. Man bliver nødt til at adskille mellem, at man er tilfreds med selve systemet, eller og det er tilladt at stemme og at deltage i det her demokratiske system. Fordi at deltage i parlamentet, eller valget, eller byrådet, det er ikke haram i sig selv. Men det, som der gør det til at være haram, det er, at
man går imod Allah subhanahu wa ta'alas hukm. Yusuf alayhi salam, han deltog i kongen af Misers hukuma og hans regering. Og hans din var helt anderledes end kongens din. Allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di rahimahullah, han sagde, at hvis muslimerne de hjælper dem, som de er regeret af, som er ikke muslimer, og støtter dem og hjælper dem med at opnå deres rettigheder i din og dunya, så er det godt. Fordi det her, det er en anden stadie, hvor de kan, hvor de kan beskytte deres din og deres dunya, som er en stor ting, en stor fordel. Det har han sagt i sin tafsir af Sa'di i tafsir af ayah surah Hud. Så derfor vil jeg også understrege, at det her er ikke en ny holdning blandt vores ulama, men det er en holdning, som har været der i længere periode. Fordi Allama Sa'di rahimahullah, han døde i 1925. Det viser, at det er ikke en ny holdning blandt vores ulama, det er en gammel holdning, at man gerne må deltage for at opnå sine rettigheder og for at opnå en større fordel. Netop det mener også de fleste af vores lærte, som kom efter Sheikh Sa'di rahimahullah, for eksempel Sheikh bin Baz rahimahullah. Ligeledes kan man læse en fatwa fra Sheikh Abdurrahman al-Barrak, og man kan læse en fatwa fra Sheikh Salih Uthaymin rahimahullah. Og Sheikh Salih Uthaymin rahimahullah, han har ikke skrevet, at det er kun tilladt, men i nogle tilfælde, så er det wajib. Og med det, så vil jeg også sige til jer, at der er nogen, der misbruger den her fatwa, og så siger, at det er wajib i alle omstændigheder. Nej. Som jeg sagde i starten, at det er baseret på fordel og ulemper. Hvis der er fordel, og, eller man kan afværge nogle ulemper, så er det tilladt. Og i nogle tilfælde kan det være obligatorisk, som Sheikh Salih Uthaymin rahimahullah, han har sagt, og han har sagt det i en af hans forsamlinger. Og det var fordi, at der var nogle folk fra Kuwait, der kom og spurgte ham, og han kunne se, hvilken fordel og ulempe der ville være ved ikke at stemme. Det er derfor, så sagde han til dem, at det er wajib, det er obligatorisk. Og så kan man også høre de forskellige fatawa fra vores ulama, blandt andet Sheikh Sa'd al-Shithri, må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte ham. Han har også sagt omkring at stemme i Frankrig, hvor han har sagt, at det er vigtigt for dem at stemme. Og som Sheikh, han sagde, at det var vigtigt, så vil jeg også sige, at hvis man ser situationen her, så vil man også komme til den samme konklusion, som de her ulama, de har sagt. Og igen vil jeg understrege, at der er forskel på at anerkende og at være glad for systemet, og at deltage for at opnå nogle større fordele og afværge nogle ulemper. Men det her vil jeg også sige, at det er ikke noget, jeg har konkluderet eller uddraget, men jeg har fået det, som vores ulama de har sagt, og jeg har bragt det videre til jer. Wallahu a'lam. Hvis der er nogen, der gerne vil gå videre og i dybder med det her, så kan jeg sige til jer, at der er skrevet forskellige bøger omkring det, blandt andet Sheikh Omar rahimahullah. Eller Hafidahullah, han har skrevet en bog omkring det her, som er en rigtig god beskrivelse om deltagelse eller ej, som hedder Al-Jadl al-Demokratiya. Al-Jadl al-Demokratiya. Må Allah subhanahu wa ta'ala gør det, som der er godt for os og muslimerne her i landet. Og så Allah tabarak wa ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, assalamu ala rasulillah. أما بعد أخي الكريم احذر أن يكون عذرا أن يكون رأسك مكبا للأفكار من هنا وهناك
أي فكر ألقته ريح إلى عقلك. خذ العلم من أهل العلم الموثوقين فقط، كما تأخذ الدواء من الأطباء المصرح لهم فقط، وإلا فالنتيجة مهلكة، ليس لصحتك بل لدينك.